De nyheder, der er sket her hos Klinik Relax, det er, at jeg har fået en kollega ind, Kim Lambert. Patienterne her i klinikken får massage, de får udstrækning, og de får eventuelt en udstrækningsøvelse med hjem, sådan at patienten bliver en del af behandlingen. En muskel ser typisk sådan ud, og når den er i spænding, så gør den sådan her. Og det vil sige, at den bliver kort, og den bliver tyk, og så klemmer den på de ting, der er nedenunder, og til siden og ovenover. Massagen gør det, at man blødgør musklen, og udstrækningen gør det, at musklen bliver trykket i form igen. Nåleakupunktur er en fransk udviklet teori, hvor man rent faktisk på øret har afbildet hele kroppen, og man derved kan prikke nåle i, så man kan afhjælpe muskelsmerter eller ledsmerter. Den måde, jeg bruger øreakupunkturen på, det er hovedsageligt som smertebehandling. Man kan også gå ind og lave øreakupunktur for rygeafvænning eller for slankebehandling, men det kræver sådan lige en lille uddybende samtale med kunden, inden man påbegynder et sådan forløb. Min baggrund som massør er, at jeg er lægeeksamineret massør, og det vil sige, at der har været en læge ind over undervisningen. Undervisningsmaterialet har lægen med til at udforme, og lægen har også været censor til eksamenerne. Formthotic såler er en specialudviklet sål, som rent faktisk går ind og stabiliserer fodens placering i skoen. Når man køber nogle sko, så er de masseproduceret, og det vil sige, at vores fod kan godt smutte en lille smule rundt nede i skoen. Når man så får sådan en Formthotic sål ind, så stabiliserer det simpelthen foden nede i skoen, således at man derved kan opnå større komfort. Man får øget støtte i svangen og i hælen, hvilket rent faktisk kan afhjælpe problemer både i knæ, i hofte og op i ryggen. Jeg tilbyder naturligvis stadigvæk almindelig sportsmassage, men det har vist sig, at en kombination af flere forskellige behandlingsmetoder, eksempelvis massage kombineret med øreakupunktur eller kinesiotape, hvilket jeg også har fået en uddannelse i, rent faktisk har en rigtig gavnlig effekt, især over for rygsmerter. Hvis du vil have massage her i klinikken, så skal du kontakte mig på 20 94 44 94 eller min hjemmeside, som er kimlambert.dk, og adressen er Tøndervej 18 i Kolding. For at booke en tid her hos mig, kan man nu bestille tid online på min hjemmeside www.klinik-relax.dk.